Således fik vi fundet endnu en finalist til kagekampens store kage. Og i næste uge vil fem nye amatørbagere så indtage køkkenet her for at demonstrere det ypperste de kan i år i forsøget på at nå lige så langt, som Rikke har gjort det til siden. Og indtil da, så husk, at vi her på kagekampen Nej, ikke nu kagekamp. Jeg bliver træt af kagekamp. Centimeter lang. Ultra weakness. Nej. Undtagen at min arm er lidt i ubalance, så den næsten svinger Gameboy'en. Det er problemet med koordination af venstre arm. Bare det ikke ødelægger min næste morgen, så skulle det ikke gøre noget. Sangs, den her nem. Bite. Så er det bare flue. Jeg spiller. Jeg spiller, Simon. Den helt tæt på. Dragon Rage. Det
Det var sådan ærgerligt. Jeg er lidt overhøjt. Nu med de arme. Hos bunderøver Michael var også fra start lagt op til kamp til sparring. De to helt unge bypiger, Michelle og AC, har fundet noget af det, de har lige efter i den noget ældre singlemand og far til tre børn. Jamen, det Michelle ikke ved, det er, at det er så det eneste, hun får længere med ham bedre, så tager han. Og Michael synes at være syv sind. Jeg skal bruge alle de kræfter, jeg overhovedet har, for at finde ud af, hvem vi skal vælge. Jeg bliver totalt overrasket over, at det så er Michael, jeg skal på date med. På trods af, at Susan tydeligt bliver ud, at hun kan... Må jeg lige komme ind, så kan jeg sange spille. Vi er nået på den sidste dag i Vestjylland, og Rasmus og Michael er mødt op på Vinderborg Hotel, hvor I inviterer os, at vi er så heldige, at vi bliver med på date. Vi skal bare gå, så vi sætter lige op igen. Nå, der er jeg skal se Masterchef. Jo, jo, meget gerne. Meget gerne? Ja. Nå, det lyder godt. Er det ordentligt? Det er en lille smule. Ja. Så skal jeg også, at skødet er der jo. Det går nok ikke. Og det er klart, at hvis man laver en tartar, hvor man lægger en lille smule af jomfrumertarmen i, så får man ikke den der trøje på, som hænger op bag os. Det vi skal i gang med nu, det er at hakke jomfrumeren. Kommer også Gustav i aften. Gør? Ja. Det skal være sådan det perfekte mellem fint og groft, hvis man kan finde sådan en. Det må ikke være alt for fint, og der må selvfølgelig heller ikke være alt for store klumper i. Jeg kunne godt have tænkt mig ikke at være bagud så hurtigt som jeg nu. Så tager jeg et stykke papir mere. Og lægger ovenpå. Kan jeg tage ud? Hold til med mand, er det ved at sove? Ja. Ja. Vi skal gå også. Så sove vi også. Skål. 6 minutter. Så rullet. Det er et spørgsmål, om ikke at få det rullet alt for tyndt og heller ikke alt for tykt ud. Det handler simpelthen om bare at gøre præcis, hvad han gør. Holde tungen lige i munden og ikke komme bagud. Så tager I Tænk lige, det er det, hælder på, det er, ikke? Mm. Så ser man, det damper. Ja, se, hvor det damper. Oh. Det er ikke, fordi det er varmt, det er simpelthen, fordi det er så iskoldt. Så iskoldt. Det er sådan noget, der hedder nitrogen. Ja. Iskoldt. Ja. Iskoldt. Vores jordbrugere kommer her. Hop i en kasserolle. Vi tager skæring med kniv. Bare et lille smule. Der skal selvfølgelig være noget lidt vidne i, fordi det smager ikke særlig godt. Ja. Ikke særlig meget i. Bare en lille smule. Nej. Det er enormt, at vi er nødt til at tænke over det mig, så det er nødt til at tænke over.
lad os komme i gang med at lave vores østerskarlæs. I tager jeres æg. Spiller det. Får vi blenderen med. Sammen med jeres østers. Trækker jeres konsumé til side, så det I så kan gøre, det er hælde nok en skål på is, så den kan stå og køle ned her. Vi skal have den til at være helt fuldstændig iskold, inden vi kan bruge den. Samtidig han siger noget, så er jeg måske en lille smule bagud med noget andet. Det skal også koordineres og samles op, og man er meget skarp. Det handler om at være helt 100% på os, så da... Vi kan sætte den gryde i gang nu med noget vand, så vi er klar til, når majonæsen er færdig, og blancerer frankål. Er I med? Ja. Så siger jeg tak. Tak, tak. Men nu går det bare for stærkt. Det går simpelthen for stærkt. Du skal være så koncentreret. Farve. Det gælder om at holde hovedet ishamrende koldt. Det er så koldt, som jeg opfordrer. Jeg har heldigvis ikke set mælkens rigtigt, men jeg snakker med en helt skrigende og siger det mindt grønt. Jeg synes, min er ret lysegrøn. Sørg for, at den har den rigtige majonæse på, når du skal ikke være for løbet. Den vil ikke, den vil ikke simpelthen ikke op og blive op kraftig og stille. Jo længere tid, den står og fitter med den her, jo længere tid kan mærke, når man bag. Så jeg beslutter mig for at sige, okay, fint, jeg putter den på sprøjtepose, lægger den på kø, og så håber jeg, at den vil tykne lidt. Og hvis ikke den gør det, så er jeg i tvivl om, om jeg vil bruge den overhovedet. Er du med? Ja. Er Anders Dennis der med? Ja, jeg er med, det er jo jeg. Jeg er i gang med at få alle elementer. Jeg er i gang med, jeg ved ikke hvad der er fyldt ned. Jeg ved ikke, om næse ikke fungerer. Jeg ved ikke, om det der det er koldt og det er umiddeligt. Intet fungerer for mig lige nu. Jeg er klar til at få udsætten med vores løb udsætter, så vi er med. Skål med. Ja, vi kan jo ikke lade se vores... Ja, det er mit vokkerfugling, jeg aner ikke, hvordan en fuglegræs ser ud. Jeg finder noget, som ligner græs, men det er på en meget tyk sten, og jeg tænker, at det er den tætteste på græs af alle de her otte. Så kan vi passe at bruge den her gryde, som vi lige har brugt. Sæt det bare over igen. Så kommer vi noget olie på. Åh, der er mange elementer, synes jeg, er virkelig svært. Jeg prøver lige at slå fra. Altså, det er stop med at tage. Der skal alligevel kun lige en lille gang. Er I med? Nej, jeg er ikke med på at lære. Overhovedet ikke. Jeg har vores kassar her. Så tag en lille bitte smule lidt spil, I har stået på jeres bord, som er den her kamp. Morgen, det er med noget olie. Der er simpelthen for mange informationer, der skal ind på disketten samtidig, at det går rigtig stærkt. Det skal være helt mættet, tykt flydende med knust sø i. Den kan I pensle på jeres tatar. Så lægger I nok på tallerkenen. Lad den temperere. Undskyld, hvad er det, vi skulle lave i her i morgen? Det er søl og en lille smule olie til at krydre med. Er det søl, det der? Ja, det er hårdt, fordi man skal hele tiden følge med, og hver gang man gør noget, som ikke, der ikke bliver sagt, så sakker man jo en lille smule bag. Det er søgt i mørket. Og hvad er det, der er koldt? Hvis I ikke lytter her, vil I ikke lytte noget spørgsmål, så vil jeg sige. Det er det, jeg søgt. Op ad jer på tager, pinsen med søl olie i kan lave. Nogle små dutter af jeres østersmarne i stål. Blikkerne kæmper for at gør det ikke illusivt. Jeg går nu, så tager jeg klaret resten selv, ikke? Okay, tak for det. Tak for det. Og I har 7 minutter til at færdiggøre. Pludselig så begynder Mikkel at snakke utroligt hurtigt, og fortæller, at han har været utroligt sådan og sådan og sådan og sådan, og han siger en masse ting, og så siger han, at I har 7 minutter af bordet. Nederen er lige begår. Det er godt for mig, det her. Men der er lige en hund, der bare ligger i landskorpen efter ham, bare for at få lov at følge med. Lige pludselig ligger man bare lige på åben hav, og jeg skulle køre, ikke?